Det er nu, blev der sagt. Og vi har haft dagens første styrt, anden styrt. Hvor fanden ser du også sådan nogle dumme ting lige efter sådan en? Hvad er der hul, Fie? Nej. Direktør, du skal op nu. Enten så sæt turen ned ligesom Fie, og så tager du hele turen op. Den sviger i morgen, Fie. Nej, jeg sviger nu. Og hele vejen, der er bare langt over det. Og du frygter at ramme alle dem, der lige Ej, lige nu så tror jeg, frygter mest at tage den over knæet hele vejen rundt. Er det nemmere at komme op af her? Ja.